En diskurs, det er den måde, et bestemt emne bliver omtalt eller italesat af en afsender. Så det vil sige, at når vi laver diskursanalyse, så kigger vi på eller analyserer, hvordan bestemte personer eller bestemte grupper omtaler et bestemt emne. Og der kan være ret stor forskel på, hvordan de samme ting de bliver talt om, alt efter hvilke holdninger vi har, hvilke værdier vi har, og hvilken intention vi har med at omtale tingene på en bestemt måde. Så lad mig give jer et eksempel på det her. Ved den seneste slutrunde i herrefodbold, der havde Belgien et superhold afsted. Belgien har haft et rigtig godt hold i mange år. De har været nummer et på verdensranglisten af flere omgange. Superspillere på alle pladser, og de skulle altså afsted til slutrunde her. Problemet er bare, at de har aldrig vundet noget. Det har aldrig resulteret i et trofæ, og de her spillere de bliver jo ældre og ældre. Og derfor begyndte nogle af Belgiens journalister at tvivle på, om det her hold de rent faktisk godt kunne vinde den her slutrunde. Fordi de kiggede sig på Belgiens forsvarsspillere og sagde, at de her spillere de er altså ved at være 2, 3, 34 år gamle. Det går ikke. De er simpelthen for afdankede, de er for rustne, de er for gamle. Og når de talte med Belgiens landstræner om det på pressemøderne, så sagde Belgiens landstræner, nej, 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 de her spillere de er driftssikre, de er rutinerede, de er erfarne. Så han talte altså om de her spillere på en anden måde, og mente, det skulle nok gå. Og det her det er jo et eksempel på, at vi har to forskellige grupper, henholdsvis de her journalister, og så Belgiens landstrænerteam, der omtaler det samme emne, Belgiens forsvarsspillere, på to forskellige måder, to forskellige diskurser om det samme. Det her det er jo et eksempel fra sportens verden, men det er noget, der sker hele tiden i hverdagen, fordi når vi taler med familien, når vi taler med venner om ting, vi ikke er enige i, jamen, så vil vi bruge forskellige ord til at beskrive det samme. Men det er altså også noget, der sker konstant, når vi læser tekster skrevet af politikere, eller når vi hører dem tale. De vil også have forskellige måder at tale om de samme emner, altså forskellige diskurser. Og det er sådan, at ord det er magt, for hvis en politiker er dygtig til at etablere en bestemt diskurs, hvis personen har succes med det, så kan det være med til at påvirke modtagerens følelser og holdninger til, hvordan samfundet bør indrettes, eller hvordan man skal forholde sig til forskellige politiske spørgsmål. Så hvis en politiker er dygtig til det her med at skabe en bestemt diskurs, jamen, så kan personens indflydelse også stige. Og derfor så er det noget, vi skal være opmærksom på, og det er derfor, jeg i dag vil fortælle noget om diskursanalyse i danskfaget, som vi jo blandt andet kan bruge til det her med retorik- og argumentationsanalyse. Hvis vi skal prøve at tage lidt flere eksempler, så lavede jeg en hurtig søgning på dansk landbrug, og så dukker der en masse artikler og debatindlæg op, og der er nogle politikere, nogle organisationer, der skriver positivt om dansk landbrug, og når de gør det, så bruger de ord som kvalitetsfødevarer, sikre fødevarer, innovativt, en central del af dansk identitet, kulturbærende. Men jeg kan selvfølgelig også finde tekster, der er skrevet organisationer og politikere, der ikke taler positivt om dansk landbrug. De vil bruge nogle andre ord til at beskrive det her. De bruger sådan nogle ord som forgældet, forældet, klimabelastende, forurenende, ineffektivt. Så igen har vi altså forskellige diskurser til at tale om det samme emne. Der er forskel på, om den SU, som gymnasieelever de modtager, om den bliver betegnet som understøttelse eller som cafépenge. Der er forskel på, om den måde, vi taler om de ældre i samfundet, om de bliver betegnet som det grå guld eller som ældre byrden. Ligeledes er der forskel på, om vi snakker om forskning og arbejde med genteknologi som noget uetisk eller som en nødvendighed, simpelthen for at sikre klodens overlevelse. Og på samme måde kan I måske forestille jer, hvis man skulle tale positivt om kongehuset, hvis man var fortæller for, at vi skulle have et kongehus, så kan I måske finde på nogle ord, man kunne bruge til at beskrive det. Og ligeledes, hvis man var modstander af, at vi skulle have et kongehus i Danmark, eller at vi skal have et kongehus i Danmark, så kan I finde på nogle ord, der kan beskrive kongehuset negativt. Igen to forskellige diskurser om det samme. Og når vi laver den her diskursanalyse, så er der nogle forskellige begreber, vi skal lære at kende. Og det første er jo selvfølgelig begrebet diskurs, som kort og godt betyder den måde, som en afsender italesætter et emne, et fænomen eller et begreb. Så det er altså det, vi kigger på, når vi laver diskursanalysen. Når vi skal i gang med sådan en diskursanalyse, så skal vi starte med at finde ud af, hvad det netop er for et centralt emne eller begreb eller begivenhed,
som vi gerne vil undersøge diskursen om. Og det kalder vi for nodalpunktet. Så nodalpunktet, det er nøglebegrebet, det er omdrejningspunktet, som der etableres en diskurs omkring. Så eksempelvis landbrug eller SU eller genteknologi. Det er ligesom det styrende ord. Det er det ord, der kan italesættes forskelligt, alt efter hvilke overbevisninger og værdier afsender har. Så vi undersøger diskursen om nodalpunktet. Og typisk i et stykke argumentation, så vil der jo være et emne, der er fokus på, om det er et debatindlæg eller hvad det nu kan være. Det kan eksempelvis være sådan noget som rygning, og så er det ret oplagt, at det er det nodalpunkt, vi kaster os over. Men vi kan også sagtens opleve længere argumenterende tekster, der behandler forskellige emner. Eksempelvis en tale, der er holdt ved et landsmøde, og der vil der være forskellige nodalpunkter, vi kan kaste os over i sådan en tekst og undersøge diskursen om. Og sådan en øvelse har jeg nogle gange lavet med mine elever. Så har jeg delt med grupper og sagt, nu får jeg den her lange tale fra landsmødet, og den her gruppe, I kigger på, hvordan nodalpunktet klima omtales. I kigger på, hvordan det nodalpunkt, som er forsvaret, omtales. Og den her gruppe, I kigger på, hvordan nodalpunktet integration omtales. Så er altså tre forskellige nodalpunkter i den samme tekst. Tre forskellige emner, som vi kan undersøge diskursen om. Når jeg har mit nodalpunkt, så skal jeg naturligvis i gang med at se på, hvordan det omtales, og det gør jeg helt simpelthen ved, at jeg går ned og ser på, hvilke konkrete ord afsender bruger til at italesætte emnet med. Og den række af ord, jeg så finder frem, det kalder man i diskursanalysen for en ækvivalenskæde. Så ækvivalenskæden, det er den række af ord, eller den kæde af ord, som afsender bruger til at tale om emnet. Så hvis vi tager fat i nogle af eksemplerne fra tidligere, jamen så vil det være de ord, som en afsender bruger til at beskrive dansk landbrug, der udgør den her ækvivalenskæde, eller det vil være de ord, som henholdsvis de her journalister eller den belgiske landstræner bruger til at beskrive de her belgiske forsvarsspillere. Så det kan være et enkelt ord, eksempelvis afdanket om de her fodboldspillere, men det må også gerne være et par ord, der optræder sammen, eksempelvis over sidste salgsdato, som man tilføjer til den her ækvivalenskæde. Når jeg skal sidde og lave den her ækvivalenskæde, så gør jeg det helt lavpraktisk, bare ved at jeg sidder og markerer og understreger de ord i teksten, som afsenderen bruger til at omtale nodalpunktet. Og nogle gange så gør jeg brug af en grøn og en rød kuglepen og streger under med dem, for at se om de her ord, de er positivt ladet eller negativt ladet. Og når man så har gjort det her, når man har fundet alle ordene, når man sidder med sin ækvivalenskæde foran sig, jamen så vil man nogle gange lægge mærke til, at nogle af de ord, der bruges, det er ikke sådan nogle fast definerede og afgrænsede størrelser. Lad os eksempelvis sige, at et politisk parti fremlægger en plan, og jeg vil gerne undersøge den diskurs, de bruger om den her plan. Hvis nogle af de ord, de bruger til at beskrive den med, det er så sådan nogle ord som ambitiøs, retfærdig, grøn, så vil jeg tænke, hov, de her ord, det er ikke faste størrelser. Fordi hvornår er noget retfærdigt? Hvornår er noget ambitiøst? Der vil nok også være stor forskel på, hvornår forskellige grupper eller politiske partier mener, at noget det kan betegnes som værende grønt. Den her type ord, det kalder vi for flydende betegnere. Det er sådan nogle ord, der ikke er fast afgrænset, ikke er fast defineret, og derfor så kan forskellige politikere og forskellige grupper altså hive dem ned fra hylden og forsøge at gøre dem til en del af deres diskurs. Og når vi støder på den her type ord i vores ækvivalenskæde, så er det vigtigt, at vi er opmærksomme og overvejer, om det her ord, om det også er sådan, at det bliver brugt her, at det også vil blive forstået af andre partier og andre grupper. Så når I støder på ord som åben, human, tolerant, bæredygtig, ansvarsfuld osv., så overvej ved andre partier, ved andre grupper, mene det samme her. Det er jo typisk sådan med diskurser, at de er modstridende med andre diskurser. Det ser vi eksempelvis, når vi ser den her belgiske landstræner og de her belgiske journalister tale om det samme, jamen så er de diskurser, de bruger, modstridende. Og det samme det gør sig gældende, når vi hører de her forskellige eksempler på, hvordan man kan omtale dansk landbrug. Det er to forskellige diskurser, der er modstridende med hinanden. Og når det sker, så kalder vi det for antagonistiske diskurser. Så diskurser, der kæmper mod hinanden, de er altså antagonistiske. Og sådan er det jo i rigtig mange tilfælde. Men nogle gange så er det også sådan, at
Vi har en diskurs, der er den dominerende, den måde de fleste mennesker taler om et bestemt emne. Og når det sker, så taler vi om en hegemonisk diskurs. Og det betyder den herskende diskurs. Hegemoni, det kommer af græsk og betyder overherredømme. Så det vil altså sige, at der er en diskurs, der er dominerende, en bestemt måde at tale om tingene, som de fleste mennesker de gør. Og sådan noget her med, hvad der er den hegemoniske diskurs, det kan godt ændre sig over tid. Et eksempel med det er sådan noget som rygning. En gang så var de ord, man brugte meget til at beskrive rygning, sådan noget som frihed og livsnydelse, måske i nogle tilfælde et ord som maskulint. Men i dag er det nogle andre ord, der primært bliver brugt til at beskrive rygning, eksempelvis sådan noget som sundhedsskadeligt. Så det vil altså sige, at den hegemoniske diskurs har ændret sig i forhold til det emne. Hvad det er, den hegemoniske diskurs, er jo ikke nødvendigvis noget, man kan læse ud af den enkelte tekst. Det vil typisk være noget, der er styret af noget, som, gør sig gældende og etableret uden for teksten. Men vi kan jo sagtens finde tekster, der er antagonistiske mod den hegemoniske diskurs. Og folk, der prøver at ændre den måde, som de fleste omtaler et emne. Et eksempel på det sidder her med et Femina foran mig. De har et temanummer her, der handler om den tykke krop, og der interviewer de en række tykke aktivister, som siger, at den måde, den tykke krop bliver omtalt, er typisk med nogle negativt ladet ord og nogle negative konnotationer. Og det kunne de godt tænke sig ændre sig. De kunne godt tænke sig, at der var en anden måde, en anden diskurs, en anden måde at tale om den tykke krop. Så de mener, at der er en hegemonisk diskurs, en bestemt måde, man taler om noget, og de har så en antagonistisk diskurs mod den. De vil gerne have en anden måde at tale om den her tykke krop på. Så det er altså det, vi taler om, når vi taler om antagonistiske diskurser, og når vi taler om hegemoniske diskurser. En afsender taler jo typisk om et emne ud fra et bestemt perspektiv, og derfor så kan det nogle gange give mening at give den diskurs, vi oplever, en betegnelse og sige noget i stil med, at det vi oplever her, det er en klassisk liberal diskurs eller en traditionel socialistisk diskurs, eller vi kan læse et debatindlæg, der handler om abort, og sige, at her kan vi se, at afsender har en klar religiøs diskurs eksempelvis. Og når vi bruger det her med diskursanalyse til retorik og argumentation i danskfaget, fordi diskursanalyse er noget, man bruger i flere fag, jamen så handler det ofte om det her med sproget. Det er særligt det, vi interesserer os for, og vi ser på det her med, hvordan afsender bevidst, nogle gange nærmest sådan manipulerende, forsøger at tale om et emne på en bestemt måde for at ændre folks opfattelse. Så kan det jo nogle gange være interessant at få en diskussion mere ud og overveje, hvordan en diskurs kan påvirke politik og samfund, og det er måske noget, man gør endnu mere i andre fag, hvor man også arbejder med diskursanalyse. Jeg er også historielærer, og i historie der arbejder vi også med diskursanalyse. Der taler vi om diskurs i historisk kontekst, og i andre fag der arbejder man endnu mere med det her med, hvordan bestemte samfundsmæssige og politiske diskurser de kan forme social virkelighed og måske begrænse grupper i samfundet. Man kan tale endnu mere om det her med diskursanalyse i forhold til sådan noget med magt og magtrelationer, eller diskutere mere, hvorfor bestemte grupper måske overtager bestemte diskurser osv. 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 Og jeg synes også, det er rigtig interessant at have de her samtaler med mine elever, og vi snakker om det her med, hvorfor er nogle diskurser opstået, hvorfor er nogle diskurser måske blevet hegemoniske. Hvis man læser sådan en artikelserie som den Feminare her om den tykke krop, jamen så de tykke aktivister, vi har i den artikelserie, de har også nogle bud på, hvorfor der tales om kroppen på en bestemt måde. Og ligeledes er det selvfølgelig også interessant at overveje, hvis nu en diskurs så bliver succesfuld, eller hvis en diskurs bliver hegemonisk, hvad vil det så føre med sig af samfundsomvæltninger, og hvad vil det føre med sig af konsekvenser? Men vi behøver ikke altid gør det så omfattende i dansk undervisningen. Det er ikke altid, at vi nødvendigvis behøver, når vi gør brug af de her begreber, når vi laver diskursanalyse og folde det ud i de her store samfundsmæssige kontekster, vi kan godt tillade os, om så må sige, at gøre det lidt mere lokalt. Og diskursanalyse er også noget, skal jeg huske at sige til sidst, vi også kan bruge i andre dele af danskfaget. Vi kan eksempelvis bruge det, når vi laver billedanalyse, og så kan vi bruge diskursanalyse, når vi laver litterær analyse. Men hvordan vi gør det, det tager vi en anden god gang.